Er vi live? Vi er live. Prøv at høre Facebook. Velkommen tilbage. Velkommen til mit lille her program. Vi er live fra det her fucking grimme studie. Hej Facebook! Hej Facebook live! Sluk live! Sluk, I må ikke se det her! Stop! Stop nu, Frømmer! Jeg vil ikke have det! Stop, Frømmer! Frømmer, fuck det! Stop! Gør det fanden! Hvad skal vi huske? Lige præcis. Stop. Nej, stop. Stop. Jeg vil ikke. Stop. Stop med det her. Stop. Slip mig fri. Sidste slip mig fri. Slip mig fri. Tak. Nej, tak. Men ja, fedt at se så mange ud. Følg mig lige tilbage, og så giv det en like og en kommentar. Og nu tror jeg, I har en grund til det, fordi skal vi ikke bare gøre det? Jo, gør det. Gør det. Lad være, han har fået nok. Hvad? Er det okay, Sebastian? Ja. Ja, okay. Tak. Hvad laver du? Hvad laver du, din psykopat? Din psykopat? Du er en psykopat! Jeg er en psykopat! Du er bare sådan en fed idiot, mand! Hvad fanden er du gang i? Fuck dig! Du er syg i hovedet! Grab ham! Fripper? Fripper, nej. Han har stjålet dit show. Han har taget ødelagt din fødselsdag. Han har ødelagt hele dit liv, og han er ikke engang din rigtige bror. Slå ham ihjel. Sebastian. Tag nu sammen, please. Sebastian. Hvor gammel er det lige, du er? Jimmy Fallon havde gjort det uden at tøve. Stop med at flæbe. Det kan jeg ikke, Fripper. Okay. Så må jeg selv slå den tonedøve idiot ihjel. Nej, du skal ikke dræbe Kåre. Fripper! Du har lige været sagt, du hader ham. Jeg gør dig bare en tjeneste. Stop, Fripper! En, stop. To, nej. Stop! Sebastian! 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 Jo. Kåre, undskyld. Du skal ikke undskylde. Undskyld. Men jeg tror det. Jeg tror, det er blevet tid til min sidste segment, Kåre. Nej, Sebastian. Vi skal lave mange segmenter sammen. Kåre. Det er sidst. Sebastian! Sebastian! Nej! Sebastian! Kåre? Nå, hvordan har min yndlingspatient det? Hvad sker der? Hvem er du?
hvor jeg blev skudt. Jeg blev skudt midt i mit talkshow i maven. Sebastian, du ved da godt, hvem jeg er. Jeg er Kåre, jeg er læge her på afdelingen. Er det himlen? Er vi kommet i himlen, fordi jeg opfører mig for Kåre? Hvis nogen der nyder lidt for godt af morfinen, hva'? Du er her på hospitalet med mig, ikke også? Jeg er nødt til at komme tilbage til mit talkshow. Det var fordi, jeg havde fødselsdag, og så blev de alle sammen sure, og jeg kom til at lyve, om jeg havde kræft. Så ville de barbere håret af mig. Jeg er nødt til at komme tilbage. Sebastian, vi har talt om det her før, ikke? Mm. Du har ikke noget talkshow. Du er meget syg. Du har nogle celleforandringer i hjertet. De har udviklet sig til kræft. Det kan jo ikke passe. Jeg var følelsesjov, og Mads Mikkelsen var der, ikke? Han var på besøg for ikke så. Så. Ikke? Du finder lige en sygeplejerske, får du lidt at drikke. Og ved du, hvad hun fortalte mig? I aften, der er et spaghetti bolognese, du. Ikke? Så kommer mor og far senere. Det bliver rigtig hyggeligt. Ja, det må du sige. Vil du komme tilbage? Har det ikke så godt? Vent. Er det okay? Jeg døde. Så viste sig, at jeg havde kræft. Og så døde jeg igen. Nå. Altså, det var ikke en rigtig kugle. Men det er tanken, der tæller, Sebastian. Og du reddede mit liv. Jeg offrer dig selv. Det er meget det værste, der er virkelig. Nå ja, tillykke med fødselsdagen. Nå ja. Tak. Mm. Altså, nu gik gæsterne jo, og jeg har ikke noget mere at lave. Nu er The 2-2 Late Night Show 2 færdigt. Så. Ja. Altså, nu siger jeg bare, at jeg jo er en husmusikant, og hvis du stod og manglede måske en husmusikant, så... Nå! Jeg jo på. Om du må være husmusikant tilbage i The 2 Late Night Show? Det vil være... rigtig fedt. Det tror jeg sgu ikke kan lade sig gøre, min ven. Nå. Fordi at vi har fået en anden, der hedder Questlove. Nå. Men hvis du vrider armen om bag på mig og siger, at jeg skal, og stikker mig den krone der og kalder mig kongen late night, så tror jeg godt, vi kan tale om det, Marker. Nu hvor der har været så god mod mig, og det er jo din første dag. Tillykke. Kongen af late night. Kongen af late night. Kongen af late night. Så. Tak. Var du med til fødselsdag, min ven? Det vil jeg fandme gerne. Kom med. Ja. Og jeg skal sige dig, det der er sket siden sidst, ikke? Ja. Det behøver vi slet ikke snakke om. Nej, selvfølgelig. Kom med. Så sagde vi bare, at det var det der med, at det var mig, der var kongen af late night, ikke? Og det ikke var dig. Og at vi ikke behøvede at sige det til mor og far. Wow, hvor er flot, Sebastian. Virkelig flot. Jo. Jeg har både det der happy birthday, ja. Men også her. Virkelig flot. Og så balloner. Ja, hvem er det? Det der? Ja. Det er Questlove. Han skal ikke være her, vel? Nej, nu er det dig, der husmusikeren, ja. Kåre. Så, Kåre. Dejligt at have dig tilbage, Kåre. Glad for at være tilbage. Glad for at være tilbage hos... kongen af late night. Det skulle du da ikke have gjort, Kåre. Mine damer og herrer, nu er det blevet tid til vores begge tos absolut yndlingssegment. Skal vi sige det i kor, Kåre? Mine damer og herrer, nu er det blevet tid til... Halløj og gaveopakning med Sebastian Søndergaards gaver, som han har fået af sine familie og venner. Ja.
lige så godt starte med dig, Kåre? Ja, hvem skal jeg hente? Nej, altså start med din gave. Åh. Ja. Jeg glæder mig til at se, hvad du har fundet på i år af gaverier. Jeg må lægge kortene flat på gulvet, eller på bordet, eller... Jeg har ikke taget gave med, Sebastian. Jeg har glemt. Det, ved du hvad? Nej, det kan jeg sgu godt forstå. Det skal du ikke tænke på. Kom herover for et stykke kage. Jamen. Kom herover for et stykke kage. Må jeg? Ja. Ja, ja. Så får vi lige lyset her. Den ser god ud, ikke? Ja, den ser virkelig god ud. Prøv at dufte til den. Den dufter simpelthen godt. Næste gang, jeg har fødselsdag, så har du min gave med. Er du med? Hvad kan man lære det, Kåre? Du har lidt den. Hvad kan man lære det, Kåre? Man altid skal huske gave til fødselsdag. Prøv at sige det til kameraet. Du skal altid huske gave, når du tager til fødselsdag. Det er rigtigt. Så bare sæt dig på din plads igen. Sæt dig over på din plads tit. Mine damer og herrer, tusind tak for i aften. Det har været en fornøjelse at sende for jer. Se med igen i næste uge, hvor vi får besøg af selveste Pilou Asbæk.